fanden laver du? Dumt dig, det er jo ikke, hvor jeg har lyst til. Det er jo ikke engang en parkeringsplads. Hvad er det, der foregår, mand? Ved du hvad, mand? Kraftedens. Så, en fucking parkeringsplads. Hvad tror du er, mand? Jeg skulle da tælle det. Hvad fuck, mand? Seriøst? Jeg parkerer lige foran en billede. Kraften med kom der, mand. Jeg bestemmer fandme selv, hvad jeg gør. Forstår jeg ikke? Fuck det her, mand. Tager du den der, så går. Du kan gå. Du kan gå. Du kan gå.